Goddag. Hej. Hej. Hej, kom. Ja. Nå, vi ser nu den rigtigt. Nå. Ja, som sagt, så er jeg kommet her for at lave en sang. Jeg har jo lavet den, så skal bare synge den. Ja, altså, det kan jeg lige nu se. Det er en heldig sang, som jeg brugt 4,5 minutter på at skrive. For jeg sang den nemlig bare, og så har jeg bare kunnet huske den på en, der er stor. Det er ikke, hun er så dårlig over det her. Nå, jeg må høre selv en gang. Nå. Dine arme, så lukker vi sved. Hælde på de arme ned. Bare du lukker et svampeskede. Og når vi lukker det, så tænker vi fejl for fanden. Tusind tak. Tusind tak. Det var mig. Det var mig. Ja, det var